Svendborg over Tåsinge over til Langeland. Og så håber jeg på, at jeg kan slå teltet op lige omkring, tæt ved, hvor jeg kan holde med bilen. Så kan jeg i morgen tidlig pakke alle ting i kajakken, når jeg har fået morgenmad. Bacon, æg, brød, så har man energi og kolesterol, og det skal du til.
Her hvor jeg sov, der kunne man se lige over til Bagenkop Havn. Og her havde jeg roet 5 km mere, så var jeg nede på den sydligste spids af Langeland. Men for det første var jeg træt, det må jeg indrømme. Og jeg fandt et godt sted, hvor der langt om længe var mulighed for at slå telt op, fordi resten af kysten, det er ligesom det her. Jeg ser herinde, bag ved mig, så er det bare store sten og stengærer. Og jamen, hvis der endelig er lidt grus eller ralt, så er det sådan noget meget skrå noget. Så der var ikke rigtig mange muligheder for at slå telt op. Men nu går det bare tilbage med bilen, og det er helt diset og tåget i dag. Helt anderledes vejr end... Ja, i går der startede det jo også med regn og blæst, og så slog det faktisk over på en rigtig fin sommeraften. Så typisk dansk. Man ved aldrig, hvad man kan forvente. Morgen. Så dybt, og så er der lige pludselig en sten under overfladen. Den havnede jeg lige på. Lige pludselig så hang jeg oven på den. Det var sgu tæt ved at kendre der.